For nogle år siden var jeg i en usikker jobsituation på den måde, at jeg var på vej fra et job til et andet. Men inden jeg sådan var klar over, hvad der skulle ske, der følte jeg det ret usikkert, og jeg brugte en del tid på at søge Gud og prøve at være stille sammen med ham. Og jeg fik egentlig ikke nogen svar i en lang periode. Og det var sådan ret frustrerende, og jeg brugte tid der. Men det jeg oplevede fra Guds, ikke konkrete svar, men jeg oplevede, at han gav mig en tryghed og en vished om, at han er der for mig. Han mindede mig om nogle ord fra Bibelen, hvor der står, at når vi ønsker at blive ledt af ham, så leder han os med sin kærlighed. Og han gav mig sådan en vished om, at den her uro, jeg fyldtes med, eller der var i mig, den havde han ingen problemer med. At han havde nogle helt andre tanker, han havde et større perspektiv. Og på et tidspunkt slog jeg op i en bog, som jeg har derhjemme, og tilfældigt, men alligevel mine tanker faldt på sådan en sætning, hvor der står, at Gud kommer aldrig for sent. Og det gav selvfølgelig en forventning og en tillid ind i mig, hvor der før har været sådan en uro og bekymring. Og det mindede mig om, at det er værd at stole på Gud, og det er værd at bede om guiding til livet fra ham.